prøver jeg. Jeg har haft tænkt på i noget tid, at jeg vil prøve at lave en strikkepodcast. Fordi jeg synes, det er rigtig hyggeligt at sidde og følge med i, hvad andre strikker. Og fordi jeg synes, det kan give en god inspiration. Og så havde jeg tænkt, jamen er der noget, jeg kan bidrage med, som andre ikke tager med? Og altså, det bilder jeg mig måske ind, at det kan der da egentlig godt være, der er det. Om ikke andet så bare fordi vi strikker forskellige ting. Ja, men det kan jeg skal starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Michaela, og jeg er 28 år gammel. Og til daglig studerer jeg religionsstudier ved SDU i Odense. Og det er ikke det, man læser, hvis man vil være præst. Så studerer man teologi. Altså det jeg læser, det handler mere om, hvorfor folk producerer religion, og hvad det gør ved samfund og så videre. Så det er sådan den mere sociologiske, historiske, antropolog del af religion. Så strikker jeg rigtig meget, fordi det giver mig ro og giver mig hjælp fra at abstrahere fra når jeg bliver sanseoverstimuleret. Jeg er autist, og det gør, at jeg trives rigtig godt i universitetsmiljøet. Men på et universitet er der også rigtig mange mennesker. Så hvis jeg sidder og skal vente på at komme ind til forelæsning, eller det kan være i letbanen på vej derhen, eller i toget, jeg bor i Kolding og pendler til Odense, så strikker jeg. Og altså er der meget støj på universitetet, og jeg sidder til en forelæsning, og jeg simpelthen ikke kan abstrahere fra en eller anden ventilator eller noget, men så strikker jeg også for at kunne holde fokus. Så det jeg vil vise er nok rigtig meget strik, der er let at tage med, og hvor man ikke skal tænke sig om, fordi jeg gerne vil kunne lytte til en forelæser samtidig. Eller strik, der er nemt at have med i toget, eller strik, der passer til, at nu har jeg læst om det her helt vanvittige kultdrama. Nu er jeg brændt sammen i hovedet og skal bare strikke rundt. Det er meget sådan noget, det er mest sådan noget, jeg laver. Så det er ikke de mest avancerede ting, man kan forestille sig. Og så, så er jeg lidt en helligfrans, og det er gud død mig hårdt at være en helligfrans, det er det. Men jeg er en helligfrans, når det handler om garn og klima og genbrug og sådan noget. Så forhåbentlig vil man bemærke, at der er meget økogarn, eller der er meget, hvor at man kan se, hvor fibrene kommer fra. Der er rigtig meget genbrug, fordi at som studerende har jeg jo ikke verdens største budget, så selvom jeg vil elske at købe Kamerus for alle pengene, så har jeg ikke råd til det. Det kunne være rart, men det kan ikke lade sig gøre. Så der er ikke rigtig meget genbrug, og jeg håber lidt at kunne inspirere til at bruge noget energi på at finde genbrugsgarn. Og så kan det godt være, at det ikke er det, der står anbefalet i opskriften. Men måske kan man fifle lidt med nogle pindestørrelser, eller tilføje en følgetråd osv. Og så kan det blive et helt vildt lækkert produkt, man får strikket alligevel med noget
garn med fandt i den lokale Røde Kors, eller på Recraft, eller en trøje, man har trævlet op, eller whatever. Ja, det er sådan lidt, det er lidt om, hvem jeg er, og hvad jeg håber at kunne bidrage med. Jeg er lidt nervøs, så jeg snakker nok rigtig hurtigt. Jeg håber, jeg kan holde fokus. Det er jeg ikke god til. Og jeg ikke taber for mange undervejs. Ellers skal man jo være velkommen til at skrive mig en besked på en eller anden måde, og det skal jeg lige finde ud af, hvordan man gør. Altså, jeg har set, der er rigtig mange, der laver strikkepodcast og har en masse fint færdig strikmåde, de viser. Ja, jeg strikker jo på 117 ting på én gang, mindst. Og så, ja, så kommer nogle af dem lidt i karantæne. Fordi jeg måske er kommet til et sted, hvor at puha, nu skal jeg tænke mig om, og jeg har lige læst om det her kultdrama, og nu kan jeg altså ikke lige forholde mig til det diagram. Nu snakker jeg om at have læst om noget med et kultdrama, det er fordi, det har jeg gjort i dag, inden jeg satte mig ned og læste den her, eller vil lave den her podcast, så har jeg siddet og læst om noget med nogle bjørneofringer, eller sådan noget, og nogle indvold, der skulle spises, så det virkede lidt absurd. Jeg håber, det giver mening efter undervisning i morgen. Ja. Ja, det er Jørgen Brydemanns nye bog, der hedder Offer, der handler om offerritualer. Jeg så det var det vel i princippet heller ikke kultdrama, men et offerritual. Jeg ved, om det er det samme. Det er også ligegyldigt. Det var tungt. Jeg havde en ambition om, måske jeg skulle i gang med at tegne et diagram i dag. Det kommer nok ikke til at ske. Pointen var, at pointen var, at jeg ja, pointen var, at jeg har gang i rigtig mange projekter, og så kan jeg godt blive tabt ned i et eller andet hyperfokus og noget, eller have læst en tekst, jeg synes er svært, og så kan jeg være kommet til et step, og det kan være at tegne et diagram til noget mønsterstrik. Det kan være, jeg vil strikke hælen på en ny måde, eller jeg lige skal måle et eller andet, og så skal jeg lige finde opskriften, og den er også blevet væk, og så videre. Og så kommer det til at ligge i en kurv, og så parkerer jeg det i et hjørne, og så er det ude af syne, og dermed ude af sind. Typisk er det noget, jeg er i gang med at strikke til min kæreste, og så kommer jeg først rigtig i tanke om det, når jeg rydder op i mit garnlager. Eller min kæreste kommer og siger, Michaela, den der trøje, du var i gang med at strikke, ikke? Den glæder mig helt vildt meget til at gå med. Hvor langt er du kommet? Og så kommer det op på radaren igen. Så jeg håber lidt også, at hvis jeg i tale sætter nogle af de her pausede projekter i podcasten, at jeg så måske faktisk kommer lidt videre med den. Så jeg har lavet en bunke herover. I bunken der er der en ting, der er færdig og taget i brug og flittigt brugt. Noget, der næsten er færdigt. Der er ting, jeg arbejder aktivt på og lige er påbegyndt. Og så der er noget, der er i dvale, som jeg håber at genaktivere. Nu skal jeg lige drikke lidt kaffe, og så jeg vil begynde at vise det, som er færdigt. Og det er et asymmetrisk tørklæde. Og altså, jeg har ikke brugt nogen opskrift eller noget. Og det har sådan en lille snip, det er sådan buer
Nu ved jeg slet ikke, om det er i fokus. Jeg håber, at min podcast er nogenlunde i fokus. Jeg gad ikke at høre på motoren fra kameraet, så det er manuelt fokus, og så håber jeg, at det fungerer. Nu er der noget med nogle tal. Er det batteriet, der er ved at løbe tør? Det finder jeg ud af. Jeg har strikket det her tørklæde. Det er strikket i noget... Det er strikket i 2 tråde. Det kan være, at jeg kan lægge nogle billeder op ind over os. Det er strikket i 2 tråde. Det er strikket af en restvare fra Anitas World. Silkemohair. Jeg kan jo godt lide det her med at købe bæredygtigt garn. Det har jeg sagt. Jeg kan også godt lide at købe kvalitets souvenirgarn. Som jeg forstod på Bettina fra Anitas World, så har hun også fokus på sådan noget med, at det skal være mulsingfrit og sådan noget. Jeg tror lidt, at det ikke det, da jeg valgte at prioritere at bruge nogle af de penge, jeg måske ville have brugt på studiebøger på garn i stedet, der tænkte jeg ikke så meget over det bæredygtige element i det. Der tænkte jeg mest, at det var rart at købe noget kvalitetsgarn, som jeg vidste, jeg ville blive glad for, fordi at der så er en strikkeglæde i det, og en brugsglæde, og jeg nok bruger det hyppigere. Det er jo heller ikke det billigste garn at købe, bevares. Og jeg har en idé om, at hvis jeg bruger flere penge på noget kvalitet, så bruger jeg det også længere tid. Så jeg har jo haft rigtig meget strikkeglæde i det. Jeg har også virkelig meget glæde af at bruge det her tørklæde. Så jeg bruger det hver dag, når jeg er udenfor. Fordi at man lige kan sno det rundt sådan et par gange, så det lige kan folde, og så rundt om. Og jeg kan også, når jeg ikke har en knold i håret, bruge det lidt som en hætte, hvis det regner. Det er faktisk virkelig rart. Men den ene rød er en udgået rest, hun har haft af noget silkemohair. Og hendes silkemohair har de her lange tråde. Så selvom jeg får det lidt varmt, så krasser det ikke. Det sådan bouncer mere imod huden frem for at stikke, og det er rart. Det andet er fra den lokale garnforhandler her i Kolding, som hedder Garn og Craft. En, der hedder Helle, der har det. Det er noget, hun har plantefarvet. Og jeg tror, det er noget merino fra Jelholts uldspænderi, hun har farvet. Og det er den anden tråd i det. Så det er jo, det har jeg faktisk stadig lidt tilbage af. Og det er virkelig lækkert. Jeg vil virkelig anbefale, hvis man kommer til Kolding og smutte forbi Garn og Craft. Hun har også godt fokus på bæredygtighed dernede, det er virkelig rart. Så det er den færdige ting. Så har jeg noget, der næsten er færdigt. Og jeg lægger en guide ind til det her i videoen. Jeg har strikket et par sokker i noget bestemt ikke bæredygtigt garn. Det er det er bare noget retsokkegarn, jeg har købt på tilbud på et tidspunkt til min kæreste. Fordi jeg tænkte, at han ville være glad for et par sokker i den farve. Jeg ser, om jeg kan lægge nogle billeder ud af tåen. Tåen er jeg ikke stolt af. Jeg synes, den er hæslig. Jeg vil rigtig gerne lære at strikke tær på sokker, så ser flotte ud, når man ikke kan finde ud af at sy maskesting i åben arbejde, for det kan jeg simpelthen ikke. Så det skal jeg have kigget lidt mere på. Jeg har strikket efter, at hælen passer til, han har en høj vrist, så at det skulle passe til det. Og så kan man også se på tallene, jeg skal lige have broderet højre og venstre på dem, tror jeg, at der er en højre fod, og der er en venstre fod. Man kan bedre se det på den her, tror jeg, end den her. Men der er jo ikke nogen af os, der har symmetriske fødder. De passer ham sådan set meget godt.
Når jeg siger, at jeg næsten er færdig med dem, så er det fordi, at jeg har lavet sokkeblokker i pap. Jeg ved ikke, om jeg lægger det ind i den her video. Jeg har optaget, hvordan jeg laver dem. Jeg ved ikke, om jeg lægger det ind i den her video, eller om jeg laver en video for sig med, hvordan jeg har klippet dem til, og hvordan jeg har tænkt mig at plukke sokkerne ud på dem. Jeg har heller ikke prøvet det før, så jeg finder ud af, om det fungerer. Givetvis. Ja, det er... Jeg tror, det bliver en anden video, kan jeg mærke. Det finder jeg ud af. Men de er i hvert fald færdige til næste video. De er nok også færdige i morgen, for jeg ved, at Peter, min kæreste, han glæder sig til at have dem på, så det vil han helt sikkert gerne i weekenden. Til side med dem. Ja, så har vi noget, der er kommet lidt i pausebunken. Som jeg måske skal strikke videre på snart. Det er et par sokker til mig selv. Jeg er lidt i tvivl, om jeg kommer til at strikke den ene her lidt for kort. Så den skal jeg lige plukke lidt ud. Og så tror jeg, det går. Det er i noget super lækker garn også. Det er også sommerferieindkøb ved Anitas World. Vi var i Nordjylland med min svigerfamilie, og så i sommerhuset senere med min egen familie. Og vi havde en virkelig god dag, hvor vi var en tur ude i Lille Vildmose og gå og se Højmose. Og jeg blev så begejstret for alle de her sådan, forskellige planter, jeg kan se, som er sådan kendetegnende for den helt specifikke form for natur, som jo er så unik, og som vi virkelig skal passe på. Og så var vi på vej hen til min familie bagefter, kørte vi lige forbi Fjerritslev, og hvor jeg fik købt lidt garn. Min kæreste, han var så sød til at tage, han læser tegneserier eller grafiske noveller, så hun var så sød, Bettina, til det med, at vi kunne parkere min søde kæreste på en stol, og så kunne han sidde der og læse, og så kunne jeg købe garn, som jeg altså virkelig glædede mig til at gå i gang med at strikke i. Jeg har strikket en sok. Jeg har også en ret høj brist, så jeg har prøvet igen at lave hælen efter en høj brist. Og så er jeg jo ret sansesensitiv, ret emsig med, at der ikke er noget, der må klemme på mine fødder, og jeg kan ikke lide at have sko på. Jeg går meget tit i bare tær eller strømpesokker. Og når jeg har sko på, så går jeg i barfodssko. Så jeg sådan, så lidt som muligt mærker, at jeg har noget på fødderne. Og det betyder også, at jeg er i gang med igen at strikke efter at tåen bliver fodformet. Og så har jeg strikket noget forstærkertråd, som jeg har købt i... Enten har jeg købt det noget ved Garn & Craft, eller så har jeg købt det i en genbrugsbutik. Når jeg ser forstærkertråd, eller det der man før har brugt til at så lappe, nylonstrømper med til at reparere det med, så køber jeg det. Fordi at, ja, jeg vil jo gerne have, at mine sokker skal holde længe. Så det strikker jeg ind i hælen på dem, og det burde jeg måske også have strikket ind på tåen. Det har jeg altså ikke gjort. Alternativt kan man jo også bruge noget sytråd. Det køber jeg også, når jeg finder det i genbrug. Sytråd, hvis jeg gerne vil have noget, der er polyester og ikke bomuld. Fordi når jeg selv køber sytråd, så er det økologisk bomuld. Det har de ude i Stof og Stil, eller Selfmade, som det hedder nu. Ja. Men genbrug har det tit. Altså den eneste ulempe, jeg kan se ved at skulle sy ved genbrugstråd, er, hvis det har ligget længe og blevet sådan lidt mørt, så kan det skabe så meget fnuld af en symaskine. Men
Jeg syr slet ikke nok til det problem, jeg har. Det er en pæn måde at sige det på. Det er et af de igangværende projekter, og som jeg har været i gang med i flere måneder. Altså, og det er et par pokker sokker. Altså, dem her, jeg har strikket til Peter, har jeg strikket på en uge, mens jeg lå syg, ikke også? Så det er jo bare selvfølgelig også en anden pindstørrelse, men jeg skal jo bare videre, ikke? Så har jeg til gengæld slået op til et andet par sokker imens. Det er til min farmor. Det er noget alpaca storm, jeg har købt fra Viking. Og det er det her, jeg sagde med, at det er hårdt at være en helligfrans. Altså, jeg så et godt tilbud, og så gjorde jeg det. Og helt ærligt, jeg aner ikke, hvor det er farvet, hvordan det er spundet eller noget. Og jeg kan godt have lidt dårlig samvittighed bagefter, og have lidt klimaskam, fordi jeg ved ikke, jeg ved det jo ikke, men jeg ved, at min farmor bliver glad. Og jeg tror også, jeg ved, hvad jeg vil gøre med resten af det, for jeg kommer sikkert til at have en halv nøgle tilbage. Og den halve nøgle agter jeg at give til en veninde, som jeg også har givet nogle rester af det her til før. Jeg synes faktisk, jeg har ikke strikket så meget i det, men jeg synes, det virker som et ret rart garn. Jeg synes, at alpaca garn, det er der også det, jeg strikker i fra Knitter's World, er virkelig lækker til sokker. Så jeg forestiller mig, at jeg giver resten til hende, så hun måske kan bruge det til en tog eller en hæl eller noget. Hun har en datter, som ikke har så store fødder jo, så det kunne være. Men det er et par, planen er, at det skal være strømper til min farmor. Hun sidder i kørestol og har kolde fødder, så et par lidt tykke sokker tror jeg vil klæde hende. Så tænker jeg måske at lave noget med nogle, jeg ved ikke hvad det hedder, om det hedder halve snoninger eller sådan noget. Dem der hvor man kun snor over en maske, må det hedde. Eller hedder det falske snoninger? Måske er der nogle andre, der ved det. Altså det tænker jeg i hvert fald, at det bliver noget i den dur. Så har jeg været i gang med at sprinte en strikopskrift op ude på universitetet. Det er jo sådan, at vi har 125 gratis sprint. Jeg har så brugt 6 sprint i går. Uden den helt store gevinst, eller hvad man skal sige. Altså det er nogle gange, så hvis vi gennemgår kildetekster eller et eller andet til forelæsning, så kan jeg godt lide at have dem printet ud, så de kan sidde og notere i. Men 125 gratis sprint, altså der er jo helt klart også til et par strikkeopskrifter. Så jeg tænkte, jeg ville printe en strikkeopskrift. Og den blev så i A3. Det er Valleyhood fra Tante Grøn. Jeg købte strikkeopskriften sidste år, da jeg stod og ventede på en bus. Og det blæste, og der var sne, og der var slud. Fordi jeg kalder dem Anne og Lotte huer. De her balaklavaer. Altså jeg tænkte, at det er sådan en Anne og Lotte hue. Det er bestemt ikke noget for mig at skulle gøre med, fordi det er det der med, når ting sidder for tæt og sådan noget. Altså min vinterjakke er også et par numre for stor og sådan noget. Men den her, som man næsten kan se det på billedet, altså det sidder jo ikke særlig tæt. Så det er jo mest en hue, eller sådan en hætte. Og det kan man se her i opskriften, altså hvor hun har den på. Så det er jo sådan lidt mest en hætte. Så man også kan sådan, tage ned og så bare have den som sådan en halsedisse. Ja.
jeg er virkelig dum til teknik. Og den har jeg så formået at printe i A3 2 gange. Først fordi jeg tænkte, at jeg har klikket et eller andet forkert på printeren. Og så en gang til, fordi jeg ved ikke, hvad jeg har gjort forkert. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor jeg har printet den i A3. Jeg printede også en anden strikkeopskrift til noget, jeg er i gang med at lave. Og det gik fint, og semesterplanen og alt det andet, jeg printede, det var super fint, men jeg ved det simpelthen ikke. Altså hvis der er nogen, der har nogen idéer om, hvordan det kan være, at man kommer til at printe noget i A3 ved en fejl, så må I altså gerne lige skrive til mig. Jeg aner ikke, hvad jeg har gjort forkert. Men den har jeg printet ud, og jeg er i gang med at lave en strikkeprøve. Det skal strikkes i halvpatent, og jeg synes, det stod 1 tråd valmue og 1 tråd Tante Grøn silkemohair. Det er jo nogle af deres egne garner i Tante Grøn. Jeg ved ikke, hvordan Tante Grøns garn er, for det har jeg ikke strikket så meget i. Men noget, jeg før har strikket i, det er den her. Se, nu larmer med strikkepind. Lama Tweed fra Camarose. Dem har jeg strikket, jeg tror, enten var det bare deres lamaul, eller også var det Lama Tweed, som jeg strikkede specialegave til min kæreste i. Og det er noget super lækkert garn, og altså nu prøver jeg har prøvet at lave et par strikkeprøver efterhånden, og jeg tror det lykkes med den her, at få den til at passe i strikkefastheden. Men altså jeg ved jo bare, at jeg vidste, at det er noget, det er noget garn, jeg synes er lækkert. Jeg ved ikke, om lamauld gør det så meget. Men jeg vil forestille mig, at det også fluffer lidt op, når det bliver brugt. Det menes, jeg har fået at vide et par gange, at alpaca gør. Jeg synes bare, det er lækkert at arbejde med. Det har jeg prøvet før, og så har jeg jo været på jagt efter noget, der nok cirka vil passe til strikkefastheden. Min strikkefasthed varierer helt vildt efter, hvilke pinde jeg strikker på. Så af den årsag laver jeg altid strikkeprøver og skriver ned, hvilke pinde jeg har brugt og så videre bagefter og gemmer strikkeprøverne. Men det er jo altså det er lige en anbefaling, hvis man gerne vil strikke noget lækkert garn, og man er på SU eller lignende, eller bare ikke har en særlig høj indkomst. Jeg har købt 6 nøgler, tror jeg, det her, for 200 kroner, inklusiv fragten på Recraft. Det er en virkelig, virkelig super fin pris for noget super lækkert garn. Altså det kan virkelig anbefales, det der med at altså bruge Recraft, eller køb og salggrupper og sådan noget på Facebook. Optager den? Ja, okay. Okay. Af en eller anden årsag, så stoppede den med at optage. Det jeg var ved at sige var bare, at det kan virkelig svare sig at bruge apps som Recraft eller Facebook Marketplace eller lignende. Man skal bare lige huske at læse om det kommer fra et dyre og røgfrit hjem. Eller det gør jeg i hvert fald. Jeg har astma, så det er noget, jeg lægger mærke til. Så vil jeg også gerne, om man har astma eller allergi eller lignende, så det er måske også meget rart lige, at det ikke lugter af røg ens garn. Virkelig anbefalesværdigt. Recraft kan jeg rigtig godt lide at bruge, fordi jeg kan søge efter bestemte garntyper. Og så køber jeg meget af gangen, eller hvad man skal sige, så køber jeg gerne nu skulle jeg kun bruge det her, men ellers så ville jeg, hvis det var en, der havde haft noget andet liggende, som jeg synes var lækkert, kunne jeg godt have fundet på at købe det med ved samme lejlighed, og så kan man bruge om prisen og spare lidt på fragt og så videre. Super anbefalesværdigt. Jeg håber, hvis det her ikke bare bliver en engangsfornøjelse at lave en podcast, at jeg kommer rigtig i gang med at strikke hugen, og ikke kun lave strikkeprøver til næste gang.
Næst sidste ting, jeg vil vise, er en anbefaling til pendlerstrik. Og undskyld, jeg har været tidligt op. En pendlerstrikke ting, eller noget, der bare er lidt hyggeligt at strikke på. Den hedder Vispa. Ja, den hedder nemlig ikke Vespa. Jeg vil blive med at kalde den Vespa. Vispa Clutch af Dorte Bak, der har lavet den. Man kan se, min den er ikke så pæn i bunden, fordi jeg har slået for stramt op. Så det er foreløbig, synes jeg, et rigtig sjovt strikkeprojekt. Og bestemt noget, jeg godt kunne finde på at strikke igen. Jeg synes, den bliver enormt fin i det her mønster. Nu igen ude, jeg kan ikke rigtig se, om man kan se det i billedet. Så hvis ikke, så lægger jeg måske lige nogle billeder ind, hvor man kan se det. Altså, jeg synes ikke, at det jeg har strikket indtil videre ser så specielt pænt ud. Altså fordi min bund, den rynker lidt. Men jeg synes, det er et sjovt projekt at have med. Altså, det er en lille ting. Det er noget, man kan bruge rester til. Og altså, jeg ved ikke, det er en eller anden form for uldgarn, jeg strikker i. Men jeg tror, det er noget, jeg har købt i en Røde Kors. Altså, det er dannet uldgarn. Jeg synes ikke, at det er noget, der krasser specielt meget. Jeg har købt det, fordi jeg tror, jeg selv vil farve det. Jeg blandefarver også lidt en gang, men ikke noget, gør mig så meget i, og ikke noget, jeg er specielt god til. Men nu synes jeg bare, at farven passede godt til mønstret. Og jeg synes også, at mønstret træder pænt frem i det. Altså, jeg synes, at det her garn egner sig rigtig godt til strukturgarn, eller til strukturstrik. Altså, så på den måde, det var også et eksempel på, at man godt kan bruge noget, man bare har liggende. Altså, jeg ser tit det her med garnanbefalinger som vejledende. Jeg synes, det er en helt vildt god idé at lytte til, hvad der står i garnanbefalinger, specielt hvis man er helt lost, fordi nogle gange kan der også være noget i forhold til designet, hvis det er en top eller en t-shirt eller noget med noget mønster, altså om det er en tung fiber eller en let fiber osv. Altså den her clutch, altså der tænkte jeg bare, at jeg havde en rest, der var fin at få brugt, og så var jeg måske også bare lidt utålmodig for at gå i gang med den. Altså sådan som det lige ligger, så nu kunne jeg sagtens forestille mig, jeg tror, Dorte selv strikker den med noget, der tror jeg også, der er noget sådan lidt fluffy garn i, at den er silkemohair eller sådan noget. Jeg synes, den på billederne ser mere fluffy ud, men jeg kunne godt forestille mig også at strikke den i en lidt lopi eller et eller andet i den dur. Ja, altså der ja, jeg kan ikke huske, hvor høj den skal være i forhold til opskriften, men jeg har mere garn af det her tilbage. Jeg tror, jeg har 50 gram tilbage eller sådan noget. Så jeg tror, jeg tager den lidt på gefylen, og så lukker jeg den af, når jeg lukker den af. Og så har jeg noget gammelt sengetøj. Jeg tror, jeg vil strikke noget, eller ikke strikke, sy noget for i, eller et eller andet. Ja, og nu begynder det at blive mørkt udenfor, kan jeg se. Jeg har en sidste ting, jeg vil vise, og så tror jeg slutter af for i dag. Den er her i. Jeg bruger de her foldekurve enormt meget til mine strikkeprojekter. Og her i bor min dårlige samvittighed, eller noget af det, der er roden til den dårlige samvittighed. Jeg købte, jeg er færdig med at give, nej, det passer jo ikke. Jeg er jo ikke færdig med at give strikkede julegaver, men jeg skal i hvert fald ikke give flere strikkede julegaver til min kæreste, før jeg har lavet noget af det færdigt, som jeg jo i princippet gav ham sidste år i julegave. Sådan.
fortsætte. Nå, der skete simpelthen det, at mit kort på kameraet løb tør for plads. Jeg var egentlig også ved at runde af. Det sidste jeg vil vise er, jamen det er jo min dårlige samvittighed. Det er jo min julegave til min kæreste fra sidste år, hvor jeg lidt blev fascineret af noget garn, og så købte jeg en hel masse garn til en sweater, som jeg jo så ikke har lavet færdig. Altså ret skal være ret, jeg har måske begyndt på den for en måned siden. Man kan ikke rigtig se det så meget nu, fordi den sidder på rundpinden. Man ser halsudskæringen lidt her. Der er nogle vendepinde i nakken. Peter, han skal prøve den på senere. Det må være et mål for i dag, at han prøver den på, inden vi går i seng. For at se, om den overhovedet passer i størrelsen i bærestykket. Det er noget... Det er noget garn fra Hjertegarn. Jeg synes det er ret billigt, og jeg synes ikke det... Nej, jeg synes ikke det krasser. Jeg ved ikke om det er så rart at have altså direkte på huden, hvis man er krassesensitiv. Det er jeg overhovedet ikke. Eller det passer ikke. Det er lidt, men ikke nævneværdigt. Jeg tror det hedder New Life Wool. Jeg kan lige se om jeg kan finde en banderole og lægge et billede op af eller et eller andet. Altså det er faktisk ret billigt. Garn, jeg kan ikke huske hvad jeg har givet for det, men det koster ikke ret meget. Og det er lavet af, jeg kan heller ikke huske procentangivelserne. Jeg må simpelthen lige finde en banderole og lægge billeder op af eller et eller andet. Det er lavet af tekstilaffald. Og det er, ja, det er jo bæredygtigt. Og det er jo ikke lige så bæredygtigt som at købe genbrugsgarn. Det er jo ikke direkte genbrug på den måde, men det er en form for genanvendelse af noget, der ellers var affald. Og det kan jeg godt lide tanken om. Jeg har været længere om at komme i gang med sweateren, fordi jeg simpelthen ikke har vidst, hvad jeg skulle gøre med den, hvad der skulle ske. For jeg har jo bare købt noget garn, jeg synes var fint. Og jeg gad ikke at strikke en plain, ensfarvet sweater. Og det må da også godt være lidt personligt. Så det har taget mig noget tid. Jeg har taget udgangspunkt i, for at skuldrene skulle blive lidt fint. Det kan man ikke se her. Det kan man måske se, når den er færdig og plukket ud. Så kan jeg poste et billede af den et eller andet sted, eller vise den en eller anden podcast, hvis der kommer flere afsnit eller noget. Det ved jeg ikke. Altså, man kan måske fornemme det lidt her på skulderkonstruktionen. Synes jeg er ret fin. Og det er den, der hedder Northland Sweater, tror jeg, fra Petit Knit. Jeg har taget udgangspunkt i, jeg synes også det var fint med de her vendepinde i nakken. Men jeg gad ikke at lave en ensfarvet basic sweater. Og jeg havde også købt noget af det her garn. Jeg havde købt nogle fede, der var gule i sommer, da vi var på ferie til sweateren. Og så har jeg købt noget hvidt sidste vinter, eller sidste efterår, da jeg købte ind til den. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge det hvide. Jeg tror, jeg kommer til at bruge det gule. Tanken var egentlig, der skulle være dinosaurer på den, fordi at det tror jeg, min kæreste ville synes var sejt. Det bliver det ikke, så her overvejet, om det skulle være noget med nogle Pac-Man på. Min kæreste kan godt lide at spille Nintendo. Det bliver det heller ikke. Det bliver en Operation Morgenluft sweater. Vi har set Ride sammen, og det der logo, hvis I har set Ride, med den der sol på, hvor der står Operation Morgenluft, synes jeg bare er lidt fint. Så det
det er det bliver til. Det bliver lidt en udfordring. Først så skal han prøve den og se, om den passer. Så der er jo lidt den udfordring, at han ikke er todimensionel, han er tredimensionel, som de fleste mennesker jo er det i en tredimensionel verden. Så jeg skal lige finde ud af, hvor mange masker, der går på siden af ham, og trække det fra, for så skal jeg jo til at finde ud af, hvor meget jeg har at gøre med, til at lave et diagram. Jeg kommer ikke til at strikke det hele ind. Jeg tror, jeg kommer til at strikke solen. Det kan være, jeg skal se, om jeg kan finde et billede fra serien eller et eller andet og lægge op. Der er sådan en sol. Så der er sådan en thumbs up. Den bliver måske inkluderet. Højst sandsynligt ikke. Men der er sådan en sol, der smiler, og står der Operation Morgenluft nedenunder. Og jeg tænker at strikke den gule cirkel ind. Og så er planen umiddelbart at brodere resten på. Så har jeg jo også det her hvide garn. Jeg er sådan lidt i tvivl om, der skal være noget bagpå os. Et citat eller et eller andet fra serien. Eller om jeg bare skal lave flere af sådan nogle svætre med tiden eller sådan noget. Det ved jeg ikke helt lige. Man kunne godt bagpå at skrive, det ved jeg ikke, et eller andet, at man skal være velberedt på at tage det gode med det onde, eller en eller anden reference. Det kunne være lidt skægt. Ja, det var nogle af mine projekter. Og det er det første podcast afsnit. Og nu må vi se, om det også bliver det sidste. Jeg kan ikke rigtig fornemme, hvordan det er gået. Og jeg føler mig lidt akavet. Jeg har smidt min kæreste ud af stuen nu. Han ligger inde i sengen og læser tegneserier. Og jeg tror gerne, han vil slippes fri igen. Så jeg tror, jeg slutter nu. Kom rigtig gerne med noget feedback. Det vil være rart. Og hvis der er nogle spørgsmål til noget af det, jeg har vist, hvad for noget garn jeg bruger, for en opskrift, det er anything, så skriv en besked til mig. Eventuelt på Instagram. Jeg er ikke helt sikker på, jeg hedder Den Lille Spire, men jeg kan ikke huske, om der er punktummer og alt muligt rundt omkring. Det kan jeg måske skrive et sted her på skærmen, hvordan man finder mig. Ja.